Så i år fulgte de op med historien, der hed børn skal have lov at komme i fængsel. Og næste år, børn skal dræbes. Gradvist vender vi os til. Ja, så bliver der lidt nervøsitet hernede. Det har man godt mærke. Er du i farzonen? Er du et barn? Hvor gammel er du? 12. Sådan. Ikke gammel nok til at komme i spjældet endnu. 2 år til. 14. Spjældet. 18. Køb smøger. Jeg siger bare, at det er da en udvikling. Jamen, det er jo meget sjovt, det der med, fordi det flytter sig, fordi det var jo den store, den der, skal børn lov komme i fængsel? Og alle, ligesom alle, der ved noget om det, siger jo, nej, jeg har et fængsel, jeg vil ikke have børn i mit fængsel. Nej, vi kan ikke styre det, vi knipper dem. Det er jo argumentet, men jeg ved ikke, om den, når man flytter den kriminelle lavalder, om den seksuelle lavalder, så følger mænd ned, eller hvordan skal man styre det? Ligesom, fordi hvis de først kommer i spjældet, så ved vi godt, hvad klokken er slået, men... Hvor man alting er. Nej, men så det var ligesom, det var den store henover, så var alle sagde, nej, vi ved noget om det, vi har et fængsel, vi vil ikke have børn i en fængsel. Så kommer justitsminister Brian Mikkelsen ud og siger, visse vasse, jeg ved bedst, selvfølgelig skal børn i fængsel. Og det kan man jo godt grine af, men vi kender jo alle sammen godt følelsen. Man kender jo godt det der, man kommer hjem med kasser fra IKEA og tænker, og finder den der brugsforhold, visse vasse, bum, jeg ved bedst. Griber om brakonøglen, og man kan jo godt selv. Hvis man bare har modet, ikke så... Og så står den der, fin skænk med topmadras og det hele. Det er jo ikke så svært. Men nu er det også bare, nu hvor du er her, velkommen til, og det er fantastisk sådan noget. Bare, det er jo selvfølgelig lidt ærgerligt, at nu har jeg gjort opmærksom på, at der er en fyr på 12, ikke? Fordi så er der nogle gange nogle af de voksne, der godt kan få lidt det der buberblik. Når jeg om lidt kommer til at sige noget med urinslæde, så kommer det der. Og det vil jeg bare lige sige, at det synes jeg ikke er fair, fordi jeg synes, det må vi lige, nu må vi, selvom vi er voksne, så må vi holde buberblikket for os selv. Buber er jo, han er jo fantastisk kendt for det der med at kunne altid blive lidt forarvet over alting, ligesom. Altså, når Buber er ude og undersøge ting. Det er ligesom, det er det, vi lever af, det er at sende den mest snærpede mand i Danmark ind i forskellige... Jamen, så I det der, hvor Bubber er inde og undersøge porno, og så må man aldrig se en pornofilm. Kigger. Jamen, kan I ikke holde i hånd? Jamen, det var ligesom, da Bubber havde Snor Sup Søndagsklub. Er du for ung til Snor Sup Søndagsklub? Kan du huske det? Jamen, det var noget, der var noget for nogle år siden. Det var en klub inde i fjernsynet. Men alle kunne kigge med. Det var ikke, du ved, det var ikke noget med, at man tændte, og så kom der en og sagde, undskyld, har du kort til det her? Hvad sker der? Er du i klubben? Hvad foregår der? Sidder du hos en smugkigger? Sådan var det ikke. Bubber var vært på noget. Og der var ligesom masse børn i studiet og ting. Og så på et tidspunkt, så jeg, hvor Ufo Jeppe er inde og optræde. De der hardcore rappers, som faktisk er fra Svendborg. Og de så, det var lige da deres første hit kom, Hver dag, som handlede om det her med hverdag kontra weekend. Ja, lidt interessant skisme der, som de stillede op. Det handlede meget om ligesom, hvad laver man i weekenden, hvad laver man til hverdag? Og Ufo Jeppe, det viser sig i løbet af sangen, at Ufo Jeppe, de laver mange af de der weekendting hele ugen. Det er det korte lange af sangen. Men så det var lidt overraskende, at man lyttede med og sagde, ej, er det vildt rigtigt? Og de er jo ikke sådan super hardcore rapper. Det er ikke sådan helt vildt sindssygt. Det er sådan noget, de fortæller om, at de har en tidsmand, men de siger ikke, hvad de laver med den. Det er lidt der, det ligger. Men så rapper de, og de fortæller den der hver dag, og alle er glade, så bagefter, så kommer Bubber igen helt farvet, helt blank, som om han ikke har ansvar for noget, og siger, synes I det er i orden at synge sådan nogle frække ord for en børn? Og så, fordi de er så søde og fra Svendborg, så pakker Ufo Jeppe sig jo helt sammen, ikke? Jamen, det er jo lidt stilen, og jeg ved ikke, altså, det er jo lidt, sådan snakker unge også, og undskyld, og det er vi også kede af. I stedet for bare at sige, hvem har inviteret de børn, hva? Bubber. Så det er bare for at sige, at ikke kig mærkeligt på mig, når der kommer det modringslag. Kig mærkeligt på den uansvarlige far. For lige at holde det der. Det var egentlig bare det, jeg ville sige. Men så, fængsel, det var det, vi kom fra. Nogle gange røg vi lidt ud af en tangent.